escape with them on the radio. It's back into the guns. Yeah, exactly. Go to the next. Det er fandme første gang, jeg har set en betjent stå foran målet. Prøv at se dem. De tør jo ikke rigtig gå i folk, jo, fordi så er det politivold, jo. Det er altså intet mindre genialt. Kom nu! Kom nu! Nej! Nej! Fuck, det må det bare til betjente. Ja, alligevel. Så skal vi ikke lige bestemme over hygge. Der er så mange børn. Kan du bare nogle stykker? Modsat! Sådan! Nej! Han har det meget stramt der. Han har det rigtig stramt. Seriøst, en fed måde at gøre det på, det der. Det er sådan noget, der er med til at mindske balladen, ikke? Altså virkelig. Jo, i stedet for de sure og stramme og alt det. Attack! Attack! Jeg tror da ikke, det er de bedste støvler, de har til at spille bold i. Fuck, det må, jeg tror, det har en møgvarmt i de bukser der. Nej! Det skal på Facebook, det her, det skal. Det er tæt på. Offside er i hvert fald ikke noget, der hedder. Det skal heller ikke være nemt at løbe om med det bælter der. Ja, så alt det udstyr, det vejer altså lidt. Ja. Selvom det kun er standard.
Nej, det kan jeg ikke lade være. Ja, kom nu! Nej! Oh! Åh, der er udskiftet.